Velkommen til. Vi skal i opgave 7.1 se på virksomheden CAFO, der fremstiller 3 forskellige modeller kraftmaskiner, AMA, Combi og Pro. Virksomheden mener ikke, der er nogen afsætningsmæssig sammenhæng mellem 3 forskellige produkter, og har sat følgende salgspriser, kombinationer af salgspriser og afsætning, og har udarbejdet en forkalkulation med variable omkostninger per enhed på 140, 230 og 650, og en maskintid per styk på 12, 20 og 60. De 3 modeller fremstillet på samme maskintype, og vi har 3100 maskintimer til rådighed. Og vi skal beregne den optimale salgspris og afsætning for hver af de 3 modeller og udarbejde den optimale afsætningsplan for 20x5. Når vi har begrænset kapacitet til rådighed, skal vi gå ind og beregne differensbidrag per maskintime og producere det, som er det bedst mulige. Vi starter med at sætte de forskellige oplysninger ind i et diagram, i et tabel, hvor vi har vores salgspriser og afsætning og de forskellige alternativer. Vi fik at vide, at de variable omkostninger per enhed var på 140, 230 og 650. Dækningsbidrag per styk fås ved at tage vores salgspris minus vores variable enhedsomkostninger. Og så får vi 190 og 80, og så fremdeles. Dækningsbidraget i alt fås ved at tage vores dækningsbidrag per styk og gange med vores afsætning i alt, og det får vi så 400.000, og det kopierer vi nedad. Maskintimerne til rådighed. Vi havde en afsætning på 4.000 styk. Vi fik at vide, at det tog 12 minutter per styk. Det vil sige, at vi tager de 4.000 divideret med 60 og gange med 12, og så får vi 800, 1200 og 1600, og 500, 700, 900, og 750.000 og 1250. Så skal vi til at beregne differensbidrag per maskintime, og det er altså mere indtjening per maskintime. Og der går vi ind og ser på, hvor meget ændrer dækningsbidraget sig med. Dækningsbidraget går fra 0 til 400.000, og det dividerer vi med vores ændring i maskintid fra 0 til 800, og det giver så et differensbidrag på 500. Når vi går fra afsætning fra 4.000 til 6.000, så har vi vores dækningsbidrag, det stiger med 140.000, og vores maskintime stiger med 400, og det giver et differensbidrag per maskintime på 350, og så 250, og det gør vi også ved de 2 andre produkter. Så skal vi til at prioritere. Vi vælger at producere først den, der har det højeste differensbidrag per maskintime, og det er jo så Pro 1, der er nummer 1, derefter Combi 1 og AMA 1, og Pro 2, AMA 2, AMA 3, Combi 2, Pro 3, og til sidst med negativ fortegn Combi 3. Så skal vi ned og prioritere den. Vi starter med prioritet 1, der hvor vi har det højeste differensbidrag per maskintime, Pro 1, så har vi Combi 1 og AMA 1. Så skal vi gå videre til Pro 2, og her har vi så forskellen i maskintimer på 250. Vi går fra 750 til 1000, og det er 250 timer ekstra, og for hver time der, så tjener vi 400 kroner. Og det vil sige, så når vi er op alt i alt på maskintimer, og på 2300 maskintimer. Og så skal vi have AMA 2, AMA 3, og så når vi op på de 3100 maskintimer, det vil sige, at der er ikke plads til Combi 2 og Pro 3, og Combi 3 vil vi slet ikke er negativ, så den er slet ikke interessant. Så skal vi vælge den sidste. Vi skal vælge AMA 3, vi skal vælge Pro 2, og vi skal vælge Combi 1 og AMA 3. Salgsprisen, som vi havde heroppe fra, på 220, og
dem fører vi pænt ind, og stykantallet på 8.000, maskintimer på 1.600 og et dækningsbidrag på de 640.000. Det samme med Kombi 1 og Pro 1, og det giver alt i alt et dækningsbidrag på 1.775.000. I spørgsmål B blev bedt om at spørge, hvad mister vi ved, at vi ikke har en knap kapacitet der på 3100 timer, og der mister vi jo så Kombi 2 og Pro 3, og der hvor vi henholdsvis har tjent 150 kroner i 200 timer og 100 kroner i 250 timer, og det giver så 30.000 og 25.000, alt i alt 55.000 kroner. Det vi gjorde her, det var, at vi gik ind og så optimerede. Vi havde en knap kapacitet. Når vi har en knap kapacitet, går vi ind og så finder, hvad er vores dækningsbidrag i alt, hvad er vores differens, hvordan er vores maskintimer, hvor lang tid bruger vi på det. Så beregner vi differensbidrag per maskintime. Vi går ind og laver en prioritering, stiller den op i prioritetsrækkefølge, indtil vi når kapacitetsgrænsen. Vi høres vel.